Vi kan huske det hele. Vi kan huske det hele. Han blev forfulgt, fordi han var en hæderlig mand. Og en hæderlig mand skal ikke have noget med politik at gøre. Jeg ser det som min opgave at være kritisk, og så må folk som et gerne kalde mig kværulant, og det er der også mange, der gør. Han er nemlig en brav fyr. Han gør noget på Taastrup, og det er den bedste mand, vi har her i Taastrup. Og hvis der kommer en anden borgmester, så går det ned. Men om den mulighed stadigvæk står åben, det ved jeg ikke. Det må man jo spørge politikerne om. Det nytter jo ikke noget, at vi ikke får en dialog i gang imellem dem, der virkelig er der hver dag, og så bare os, der sidder et eller andet sted på et rådhus, et eller andet fjernere sted fra miljøet. Men jeg kan sådan set godt lide Taastrup, men det er ikke et sted, jeg vil blive boende. Altså, hvis det går hurtigt, så bliver skatten jo højere. Men det er der noget fusk. Det ved jeg ikke. Selve byen så selv er der udmærket. Skøn by at bo i. Jeg kan godt forstå, hvis der er nogen, der spørger, hvad vi egentlig vil med denne her kommune. Høje Taastrup i dag, en kommune i vækst, 8.000 hektar jord mellem København og Roskilde, et vigtigt led i planlægning og udvikling af hele regionen. En livskraftig del af hovedstadsområdet, der sprænger sig vej langs de store udfaldsveje med nye bykoncentrationer, der ligger som håndens 5 fingre med Høje Taastrup i pegefingeren. Stærk ekspansion, vejanlæg, forretningscentre, boligområder. Kommunen har vokseværk. Men Høje Taastrup er også åbent land, natur, landsbyer, hyggelige stationsbyer. 42.000 mennesker, der skal leve og trives. Det giver kommunalpolitikerne en travl hverdag. Det stiller krav til kommunens forvaltninger. Høje Taastrup er en landsby, og Høje Taastrup Kommune er kommunen omkring landsbyen. Denne landsby var stor i sin tid og blev større, dengang man byggede de store veje fra København til Roskilde og fra Køge til Taastrup. Hovedstadens vækst efter 2. verdenskrig præger landet vestpå. Byen må aflastes. Hensyn til helheden må gå frem for lokal egoisme. Høje Taastrup lægger jord og natur til for at hjælpe med til at klare storebror Københavns trafikale blodomløb. Meget jord. For meget, siger nogen. Men samtidig har Høje Taastrup fredelige områder, landsbymiljøer, som politikerne vil holde hånden over. Brisløse magle, stråtægt idyl som i 1700-tallet. Og et aktivt bylav, der vil bevare landsbyen om den fælles grønning. Oldermanden føler, at kommunalbestyrelsen bakker ham op. Se, al den snak om planer og om en udbygning af kommunen her, kunne egentlig være foretaget af Høje Taastrup Kommune. Vel nok uden at have spurgt beboerne ret meget herude, da den nye kommuneplanlov slet ikke var trådt i kraft. Beboerne er nok aktivister, men ikke landsbypartisaner. Man kan da snakke om tingene, også med dem på rådhuset. Brisløse magle er jo en af de få landsbyer, som der er tilbage på Vestegnen, og som faktisk har beholdt den samme grundplan, som den har haft i hvert fald siden 1780, hvor vi har fundet gamle matrikelkort. Den åbne grønning, Forten, er en fristende byggegrund til en halvsnes parcelhuse, men 10 huse, så er det sket med både Forten og en værdifuld landsbystruktur. Og den slås bylaget for, endnu i al fredsommelighed. Den nye kommunalplanlov giver borgerne adgang og ret til at udtale sig. Bliver de hørt? Hvad siger en kommunalpolitiker? Er han bange for, at man skal forstyrre hans cirkler eller firkanter? Altså, jeg ville da ønske, at der ville komme nogle flere til de borgermøder, som jo skal til, for at der kan blive den rigtige kontakt imellem de borgere, der skal bo i det miljø, som kommunalrødder som os og vores teknikere skal planlægge for dem.
Det hele kan ikke være frilandsmuseum. Den voksne kommune må sige ja til det nye og styre det. Storcentret er spændende, har sin form for vitalitet, sin skønhed. Der er farver, fart over feltet, værsgo, ingen vej udenom. Mennesker mødes, og sød musik er der hele tiden. Et kæmpe marked i en hal, der er så stor, at den har sit eget klima. Det er da også et eventyr. Et af de onde er der folk, der siger. Det er et spørgsmål om temperament eller frelsthed. Nu er der gang i både gynger og karuseller, og familien Høje Taastrup synes, det swinger. Mere nyt. Teknologisk institut med de fastformede levende blokke gror op af jorden og bliver til en by. Noget sjældent i dag. Et byggeri med et ansigt. IKEA. En anden slags ansigt. Make-up i frække farver. En skov af flag. Et trompetstød og en trommesolo. Og hvis nogen ikke kan se skønheden i et stort kompliceret industrianlæg, er det fordi han ikke vil se den. Høje Taastrup er modsætningernes land. Kan planlæggernes bukser holde? Og hvad med mennesket? Hvor går Høje Taastruperne hen, når de går ud? Blandt andet i fritidscentret. Fritidscentret her har vist sig at være en stor succes. Så stor en succes, at kravet nu også melder sig fra Vestegnen. Og Kulturelt udvalg arbejder i øjeblikket på at få opført et fritidscenter også for Vestegnens beboere. Fritidscentret i Poppel Allé i Taastrup er et hus med mange boliger. Der sker altid noget. Udstilling, koncert, teater, møder. De ældre finder sammen i meningsfyldt aktivitet. De unge får afløb for deres ungdom. Og de yngste, de er der også. De springer op og falder ned på arkitekturen, og det er meningen med den. Fritidscentret, det fungerer bare. Kommunalpolitikerne, ja, de skal også bare fungere. Nogen skal jo holde styr på det. Det har vi politikerne til. Jeg er heller ikke spurgt imod, at vi herfra peger på Villa som en konkret mulighed. Jeg vil bare godt i hvert fald, at det ikke kommer... Talløse sager, det er politikernes hverdag. Store sager, små sager. Proceduren er ikke altid lige spændende. Møder kan trække i langdrag. Men det er en frivillig sag at gå ind i politik, så lad os ikke have ondt af politikerne. Et møde i kulturelt udvalg er en blandet landhandel. Pludselig drejer det sig om at skaffe en lystfiskerklub tag over hovedet. Ja, det er en gammel villa, der ligger derude, som er ubrugelig til beboelse i dag. Men det er til gengæld også et hus, der ligger i området derude, som vi meget gerne vil bevare. Og det vil sige, at der skal en bevilling til for at bevare huset. Udvalgenes arbejde skal koordineres. Lystfiskerne derude med snøren i kulturelt udvalg skal hale fisken i land gennem en række andre udvalg. Og kommunalbestyrelsen, uden at den smutter af krogen. En lille sag? Tja, for lystfiskerne er den nu ikke så helt lille. Det ved politikerne, der skal dække så mange menneskelige behov. For politik drejer sig altid om mennesker. Og socialudvalgets politik i høj grad om gamle mennesker med særlige behov for omsorg og kontakt. Det er vigtigt for os, at vores ældre kan blive i deres eget hjem så længe som overhovedet muligt. Vi har en hjemmesygepleje, vi har hjemmehjælpere. Men vi kan komme i den situation, hvor et plejehjem er en bedre løsning. Og jeg må understrege ordet hjem. I selve udformningen har vi prøvet på at undgå nogle kolde midtergange. Vi har lavet hyggekroge. Det har været vigtigt for os, at de kom i et varmt miljø, hvor de med det samme kunne falde til. Velkommen til vores ordinære socialudvalgsmøde maj måned 77. Vi har afbud fra Lindberg, Nordved og Enemark. Vi begynder med sagen om de gamle hjem, beskyttede boliger. Det er en behandling. Kontakten med mennesker skal holdes, ellers bliver sagerne til papir. Manden på gaden siger, at det er papir. Han er et personnummer og slut. Men der er ikke så langt fra mødelokalet til gaden, som han gerne vil påstå. Nu siger jeg bor selv ude i Taastrup Gård derude, ikke? Social boligbyggeri kalder de det, ikke? 1840 kroner giver jeg i øjeblikket om måneden. Stiger og næste 1.7. til 2100 kroner om måneden i husleje.
For en almindelig arbejdsmand med 2 børn og kone, den synes jeg ikke rigtig, den går. Nu er vi midt i det, der optager borgerne mest. Har vi det godt, hvor vi bor? Er politikere og planlæggere i fuld sving med at kapsle kommunen ind i beton? Folk i Høje Taastrup er naturligt nok ømme over deres nærmiljø. De er bange for, at store byggerier, uoverskuelige centre, skal blive gøgeunger, der vipper menneskeligheden ud, så den ligger og spejler på motorvejene. De betænkeligheder er hverdagskost for byplanudvalget. Principielt godkendt, at man vil have en form for noget konkurrence om muligheden for bebyggelse ude i området derude. Og nu ligger her nogle muligheder. Der er jo selvfølgelig den mulighed. Storcentret er på vej, og det er stort, og det bliver større endnu. København får fjernbanegård på arealerne vest for Taastrup stationsby. Rådhuset flytter ud. Mennesker flytter ud i massevis. Hvad siger de? Er enhederne blevet for store? Slagter vi de små handlende? Kan børnene finde sig selv i skolerne? Skoler, skoler og skattekroner. Prognoser er en slap line at danse på. Vi har sag 5114, der er anden behandling af knallertbanen. Drøftelse af knallertbanens fremtid efter, at bygningerne er nedbrændt. Politikeren skal holde balancen. Han skal sætte sig ind i et væld af detaljer. Hans hverdag, det er også hjemmearbejde. Til møderne må sager være gennemarbejdet i forvaltningerne og drøftet med udvalgsformanden. En knallertbane, placeringen af en telefonboks, et nyt rådhus. Alt skal behandles og behandles omhyggeligt. Det kræver rutine, overblik. I Høje Taastrup er diskussionerne sjældent partifarvede. Man når til enighed ud fra saglige kriterier. Nå, vi skal ikke gøre det for rosenrødt. Der er også kritik i luften. Der er intet så godt, at det ikke er galt for nogen. Og det er da godt. En af de ting, jeg har kritiseret meget stærkt, det er, at man har revet en masse mægtig gode huse ned til parkeringspladser, og blevet ved med det, selvom det var tydeligt for enhver, der ikke var behov for de parkeringspladser. Nu er det efterhånden lykkedes at overbevise folk om, at det var tosset. Og det vi så i dag er uenige om, og det jeg kritiserer, det er, at de grunde ligger ubenyttet hen, hvor jeg beder om, at man skulle begynde at bygge dem, så man kan få skjult de grimme ørkener, der ligger midt i byen. Kritikken kommer også frem i udvalgsmøderne og spejler borgernes synspunkter. Og vi begynder med efterretning til diverse meddelelser. Og der er vist så vidt. Kommuneplanloven regner med borgernes naturligt kritiske indstilling og deres sunde fornuft. Deres motiverede ændringer til lokalplaner skal ind i sagsbehandlingen. Borgere og politikere skal samarbejde i fremtiden. Styring bliver et fælles anliggende. Det er nyt, det er sundt, det kræver omstilling og nytænkning. Politik og papir. Ikke helt. Politikerne må ud, hvor det sker. Ud og se, ud og tale med folk, blive skældt ud for pampere og forstå ham, der skælder ud. Politikerne må være bevægelige i en kommune, der bevæger sig. Og det gør den da. Vi forvandler landet, vi bor i, roder i jorden, flytter bjerge, skaber ny natur, der efterhånden kommer til at se helt naturlig ud. Her ved Hedehusene er der gravet grus i generationer. Landskabet har fået sår, der igen lukkes, grønsvær heles, og træerne vender tilbage som efter istiden. Der er stor industri i grusgravene. Fra luften et spændende ørkenland, der kan minde om en god gammel western fra Vestegnen. Men der er andet, når man ser det sådan lidt fra oven. De store nye udviklingsområder midt i kommunen, Storcentrets begyndelse med City 2's uendelige glastage. Nord for Roskildevej, Ikeas sildebindsmønstrede parkeringspladser omkring et enormt hus, hvis kontroversielle bemaling får mere følsomme sjæle til at sukke os i landskabsporno. Videre ud over Teknologisk Institut, der ligger og venter på den bevoksning, der skal forbinde husene organisk med landskabet, og hvor de evige parkeringspladser denne gang har fået form som pizzaer. Og så nordpå,
over landskaber, hvor man kan glemme både sildeben og pandekager og finde et andet Høje Taastrup. Gårdene, landsbyerne, de smalle veje og åbne marker. Et nyt eksempel på menneskers indgreb, lange parallelle tørveskær, der er ved at gro til, og som danner et naturligt grønt område, nu hvor der ikke graves mere. Muligheder for store rekreative arealer, og de indgår i planerne om at udbygge og bevare grønne frie pletter. Sådan en lufttur viser, hvor sammensat kommunen er, og hvor mange hensyn der skal tages, først og fremmest til mennesker. Politik er ikke til at have med at gøre. Men de bliver i det, politikerne. Det må være et kald. Nu samles kommunalbestyrelsen om en telefonbog af en dagsorden, udvalgernes arbejde samlet og gjort op for en måned. Og borgmesteren, der leder mødet, skal også være en mester i tidsberegning, hvis ikke natten skal ryge med. Det koordinerer mødet, der er åbnet. Jeg har modtaget følgende brev. Jeg vil herved meddele kommunalbestyrelsen, at jeg på dag... På det åbne møde kan borgerne komme og følge med. Men hvad laver de egentlig deroppe? De snakker, siger man. De vender papir. De bruger vores penge. Det er rigtigt. For uden at snakke og vende papir og bruge penge, kan man ikke administrere den store forretning, der hedder Høje Taastrup. Og hvad vil vi med kommunen? Hvor skal den udvikle sig hen? På et enkelt kommunalbestyrelsesmøde får man ikke svaret. Billedet må stykke sammen af 1000 detaljer, dagsordnernes mange punkter, det kontinuerlige arbejde. Men et resultat, vi kan se nu, er hedeland. I de gamle grusgrave har man planlagt, plantet og skabt rammerne for et vældigt fritidsområde centralt i kommunen. Det er en stor dag for en masse mennesker. Ikke engang blot fordi Høje Taastrup Kommune nu er kommet et skridt videre i samarbejdet med andre i bestræbelserne på at skabe områder til gavn og glæde for tusinder og atter tusinder af mennesker. Høje Taastrup kan lide en god fest en gang imellem og holder traditionerne i hævd. Fugleskydningens dagsorden har ikke ændret sig i 119 år. Her mødes borgere og politikere i bred enighed om, at målet helliger midlerne, og at der kan skydes med skarpt. Efter fuglen. Vi er alle sammen mennesker. Selv en fuglekonge kan ramme ved siden af. For ikke at tale om en viceborgmester, der slet ikke rammer. Og borgmesteren er betydeligt mere sikker på hånden i byrådssalen end på kejlebanen. Der er store legebørn, og de små, der får deres første teateroplevelse i fritidscentret. Dernede, der ligger Afrikaer, og det der, det er Sverige. Ja, det er kun Høje Taastrup. Ja. Men hvor ender verden så? Ja, det er Høje Taastrup. Og hvad så? De ligger jo og laver den ene parkeringsplads efter den anden. River huset ned og river huset ned og river huset ned. Og laver parkeringspladser. Jeg synes, der er sket en for hurtig og stærk udvikling med Taastrup. Jeg kan huske det i hvert fald 10 år tilbage. Og det var det sådan en lille hyggelig by. Jeg synes, der er kommet for mange nye og sådan set skræmmende bygninger. Jeg havde kunnet ønske mig, at man havde udbygget i en måske 10 forskellige små byer med nogle grønne områder indimellem, i stedet for i dag, hvor man har bredt sig ud fra en kerne og fået en stor cementklods over det hele. Altså det indtryk, jeg har af byen, det er, at det har for meget med at udbygge byen. Altså modernisering, jeg synes ikke, der er sådan, de gør noget for ungdommen. Så i det hele taget med deres stationscenter og City 2. Kommuneplanloven er kommet for at blive, og jeg vil gøre mit til, at almindelige borgere får den indsigt og indflydelse på planlægningen,
som er lovens formål. Nu skal vi til at passe på, at det ikke bliver teknik alt sammen, og ved planlægningen af boligerne, institutionerne og skolerne osv., skal vi søge, at det bliver et godt sted at være i. Der kommer til at sidde nogle høje herrer i spidsen. De skal nok dirigere det. Så vi andre, vi får simpelthen ikke noget på sig. Vores meninger bliver godt nok taget op, men fejrer bordet, når det først ligger deroppe. I 60'erne skete der en udvikling med en vældig befolkningstilvækst derude, og der blev bygget meget, og mange blev angst for, at det man nu med et eller andet ord kalder for miljø, skulle gå tabt. Jeg tror, at kommunalbestyrelsen, og jeg skelner ikke mellem partier, er helt klar over, at en sådan udvikling har sin begrænsning. Jeg nævnte ordet miljø. Jeg kunne forestille mig, at når vi nu ser på storbyggeriet og hvad der skal ske i det, der er kommunens geografiske centrum, må det kombineres med, at vi sørgede for, at de 2 stationsbyer, Taastrup og Hedehusene, bevarede deres stationsbypræg, og de landområder, vi har tilbage, under alle omstændigheder blev bevaret. Med andre ord, det vi skal, tror jeg, er en langsommere udvikling. Det vi skal er at bevare blandingen i byggeriet. Der var en gang, som der står i et eller andet eventyr, nu ved jeg ikke, hvad eventyr det her er, hvor beton var løsningen. Jeg har ikke noget mod beton sådan set. Men vi skal også her, som i al anden kommunalpolitik, sørge for balancekunsten. Og balancen består i, at vi har forskellige boligtyper, at vi har en udvikling, hvor vi kan lære hinanden at kende, at miljøet er i orden fysisk, og prøv en gang at se på alle de grønne områder, der skabes hele vejen uden omkring den kommune. Men også psykisk. Er vi enige med borgmesteren? Klarer vi os psykisk? Bare en ting som storcentret får en masse mennesker til at nyse. Rødt. Er storcentret til at leve med? Er de nye boligområder til at leve i? Eller forsvinder mennesket i beton, trafik, teknik? Gør politikerne det rigtige? De har en travl hverdag, men hvad har de travlt med? Bestemmer borgerne noget? Er kommuneplanloven en narresut? Det er åbne spørgsmål. Filmen Det er Høje Taastrup er produceret af Henning Ebbesen Film. Idé og tekst var af Habakkuk. Lad os slå fast, at kommune betyder fællesskab. Vi skal være sammen og have det godt sammen. Det er også miljø. Det glæder jeg mig over, vi har i denne kommune.